Hej, jeg hedder George Digweed, MBE, 59 år gammel, fra Northam, East Sussex, England. Der er ingen grund til at være en topkonkurrent og lade alle dine konkurrenter kende dine hemmeligheder. Måske er det på tide, at jeg endelig deler alle de hemmeligheder med dig i denne video. Hvert eneste mål, jeg nogensinde har skudt i mit liv, betyder noget. Det har altid betydet noget. Når de siger, at du er verdensmester, findes der ikke en bedre følelse. Tro mig, det er det, du arbejder hårdt for. Det er ikke en 200-fugles konkurrence. Det handler om 201 fuglekonkurrencer, og hver enkelt af dem tæller. Svinge igennem er at have et forhold til målet, hvor du faktisk kan skyde på eller omkring forkanten af målet ved hvert eneste skud, og det afhænger kun af farten på objektet og hvor hurtigt din pistol bevæger sig, hvilket giver dig mulighed for at ændre hvert specifikt skud. Jeg tror, hvis du fortsætter sådan, skyder mange konkurrencer og ikke laver undskyldninger omkring din egen evne, så skal du nok nå dertil, og jeg håber at se dig på banen et sted.